Ja, kære publikum, så er tiden kommet til, at vi offentliggør vinderen af vores diorama-konkurrence, og vi trækker lod til vores lille tegnekonkurrence for børn. Og hvis vi starter med børn, der skal vi have trukket en tegning. Og hvad siger vi her? Det er Andreas, 3 år. Og Andreas har et telefonnummer, der hedder 75 95 86 16. Hvis Andreas er i hallen, så har vi en lille startsæt til ham, sponsoreret af Hobbykæden. Og ellers så sender vi den til ham. Ja, så går vi i gang. Vi havde tilmeldt 6 dioramaer. De 2 af dem er desværre ikke dukket op. Den 4. tog hjem i går, og det har jo så nok haft indflydelse på hans resultat, så han har ikke fået så mange stemmer. Så nummer 4 blev nummer 4. På 3. pladsen blev udstillings nummer 1, og det er Marianne fra Dansk Modelklub, der har bygget. Og til Marianne er der et gavekort og diplom tilsendt på 1000 kroner. Tillykke til dig, Marianne. Så spændende. Og så er der 2 tilbage. Jeg vil lige starte med at sige, inden jeg oplever, jeg synes, at vi har fået nogle rigtig flotte dioramaer. Husk nu, alle kan deltage, og vi kører det igen næste år. Og der er jo skala-frit, så det spørger til de store skala, som vi ser her. Men alle kan deltage. Klubberne kan også tage et stykke af deres anlæg med, hvis de har mulighed for det. Men på anden pladsen, med 48 stemmer, er diorama nummer 2, Stefan Hybfeldt fra Spor 1. Stefan, er du her? Tillykke med det, Stefan. Og der er en gavekort til ham på 2.000 kroner og diplom. Og det gør jo så, at vi har fundet en vinder, og det er med nummer 3, Niels Krogsgaard. Mener du, har handen? Kommer det over? 61 stemmer har han fået. Stort tillykke til dig fra Dansk Modelklub. Og ja, det er noget, der er i et anlæg derhjemme, ikke? Skal vi lige se her? Kom nærmere. Niels, hvad er baggrunden for dit anlæg, og hvorfor har du bygget det her? Jeg er i gang med at bygge et Spor 0-anlæg, hvor alle temaer fra det hele er Olsenbanden. Og det er temaer fra alle Olsenbanden-filmene fra 1968 til 1998. Det er jo dejligt, at du gør det på den måde, at du kan vise det her på vores udstilling, så det er vi rigtig glade med. Og stort tillykke for os her til dig, og håber, du fortsætter, og håber, du vil deltage fremadrettet i vores udstilling i diorama-konkurrence. Så tillykke med det. Og så har vi også annonceret, at vi trækker en lod og en lille præmie for dem, der har stemt. Og der har vi jo, og det skal siges, vi kender ikke resultatet før vi fik præmien, men det er meget apropos tema. Det er Felderbane, der har sponsoreret et sæt Olsenbanden-figurer og hvad det hedder, jægervogn. Så nu skal vi have fundet vinderen. Connie Stahl, tror jeg det skal stå. Hedegaardsvej 18 i Roslev. Har vi Connie i huset? Ellers så sender vi præmien til hende. Tusind tak for de deltagende, og husk, at vi kører konkurrencen igen næste år, og der håber jeg, at vi får endnu flere deltagende. Tak for indtagelsen.